Det at lave et museum over kvinders liv er meget at kigge efter det, som er usynligt. Det er at gøre det usynlige synligt. Det er at prøve at sige det usagte. Det er faktisk der, man meget kommer til at bevæge sig, når man prøver at dokumentere kvinders historie. Kvinder har ikke efterladt sig ret mange spor. Meget af det, kvinder har lavet, er blevet slidt op, et op, er forsvundet. Et af tidens tand, som man siger. Jeg tror, den første, der sagde begrebet et kvindemuseum, var vores ligestillingskonsulent i 1982, i foråret 82. Hun havde jo som opgave at skulle skabe arbejdspladser for kvinder. Derudover var hun et menneske, som holdt meget af at gå på museum. Hun var også et menneske, der boede på landet mellem en flok af gamle koner, som døde, og synes hun tog en meget værdifuld viden med sig i graven. De havde håndværksmæssige færdigheder, de havde viden, de havde kvalifikationer, som var udokumenterede. Og det var kvinder, hvis historie hun ikke fandt, når hun gik på museum. Og jeg tror, det var de tre strenge, som løb sammen og fik hende til for første gang at sige begrebet et kvindemuseum. Og da det først var sagt, så skete tingene meget hurtigt. I efteråret 1982 fik vi stiftet Kvindemuseumsforeningen. Og vi havde fået lavet brevpapir med logo på, og begyndte at lade, som om vi var noget. Det var vi også, vi var en god idé, men derudover var vi faktisk ingenting. Men vi fik søgt om penge fra stat, amt, kommune. Vi fik stillet nogle langtidsledige til rådighed for Aarhus Kommune. Vi fik nogle lokaler at være i. De var små, men adressen var der. Museumsmæssigt kan man nok sige, at vi var amatører, de fleste af os. Og at det i hvert fald blev de af os, som var amatører, som kom til egentlig at lave den institution, som nu er Kvindemuseet. Og det, at vi havde så lidt tradition med os fra museumsarbejdet, tror jeg har været med til, at Kvindemuseet er blevet sådan, som det er, eller er blevet utraditionelt på nogle måder. Ja, det er for sekretariat Annie. Grete Skåning, er hun oppe hos dig? Vi ser hende ned, jeg har nogle ting til hende. Godt. Hej, hej. Nå, nu skal du se. Du havde noget til os. Ja, det er den kasse der. Ja. Med forskellige genstande. Ja. Så her er sadlen for vedkommende skulle skynde sig. Nå. Så jeg har lige udfyldt det, vi kunne nå, og det vigtigste, ikke? Så kan du ringe, hvis... For os er det nok sådan, at genstandens værdi vokser i takt med, hvor meget viden vi får om genstanden, ud over det, den selv kan sige. Vi gør det, når giverne kommer ind, at vi altid spørger om alt, hvad de ved om den pågældende genstand. Hvem der har lavet den, eller hvem der har købt den, hvem der har brugt den, og hvad de har brugt den til, og hvornår de brugte den. Og hvad lavede din bedstemor, når hun havde det her forklæde på, og så videre. Og hvad var det for et forklæde, hun havde på om søndagen? Var det det her, eller var det det, hun brugte til hverdag? Den slags historie har vi jo muligheden for at få, som regel, fordi vores genstandsmateriale så meget er fra nyeste tid. Vi hører meget tit sætningen, ja, men det er da ikke noget, eller jeg er der ikke noget, eller min gamle kop her, den der så skåret, eller I skulle meget hellere snakke om min nabo. Hun har haft sådan et spændende liv. Altså, den form for selvnedvurdering hører vi tit fra kvinderne sådan lige i starten, hvis vi er ude og interviewe for eksempel. Men der skal ikke ret meget til, før de fleste begynder at fortælle om sig selv, og egentlig godt kan lide at fortælle om sig selv. Og det er jo også sådan, at hvis man har siddet og fortalt om sit eget liv og sig selv til en båndoptager, og til nogle interesserede mennesker i 6 timer eller i 8 timer, ikke i træk selvfølgelig,
så når man ser tilbage, så kan man også godt se, at det passede ikke, man ikke var noget værd, eller at ens ting ikke var noget værd. Jeg tror, det har haft stor betydning for nogle af de ældre kvinder, som har indleveret store samlinger hertil, at vide, at deres ting ligger på et museum. Det fungerer jo endnu. Ja. Det er en bomuldspeter, det kaldte vi den, da jeg var barn. Der havde man ikke opfundet alt det her fine stof. De fineste, de var silke, men den der, det er bomuldspeter. Det er det også. Hvornår du tror, den er fra? Ja, den er fra omkring århundredeskiftet, vil jeg tro. Hvad er dette? Der mangler noget. Det er en platmenage. Den er her. Den skal jo så skrues sammen. Nej, sådan her. Okay. Sådan. Så er det til salt og peber og eddike, eller hvad der nu er. Den er flot. Og her er en meget fin termokande, ombundet med plastik. Det vil være kønner, det kan. Ja. Hvor gammel tror du, den er? Ja, jeg tror, den er fra 50'erne. Jeg synes, jeg kan genkende det der. Det er jo plastikskæler, der er flettet udenom. Der er oplyst, at hun skulle være meget frisk endnu, ikke også? Jo, der står, at hun er åndsfrisk. Og det betyder jo, at vi måske kunne få lov at interviewe hende. Jeg synes afgjort, at vi skal prøve at få lavet en aftale om at tage over til hende og interviewe hende. Men tror ikke, vi kunne snakke med hendes søn? Jo. Og høre, hvad han mener? Jo. Om hun vil være indstillet på at lade sig interviewe? Ja. Jeg retter lige det her. Jo. Jo, det vil være rigtigt at gå omkring sønnen. Jeg ved ikke, hvem der vil kunne tage derover. Det skal helst ikke gå for lang tid, hun er jo gammel. Det vil jeg godt påtage mig. Ja. Og så hvis Bettina vil tage med, så er det jo helt fint. Det kan jeg godt. Men så synes jeg, at I skal ringe til sønnen og bede ham om at kontakte sin mor. Ja. Og så sende noget materiale om Kvindemuseet, for det er jo ikke sikkert, at hun kender noget. Har du ikke noget, der har været i stykker, fordi jeg simpelthen så klistret? Jo, jeg har det. Sådan her. Prøv på den. Den vigtigste kvalifikation, jeg tror, man får her som ansat, det er egentlig at lære, at det umulige er muligt. At uanset hvor vanvittigt et projekt man sætter sig i hovedet, så kan det på en eller anden måde godt lade sig gøre at gennemføre det. Og kan man ikke lave det helt sådan, som man havde tænkt sig, så kan man lave noget, der er næsten lige så godt, eller noget, der ligner. Vi kan ikke gå ned i en udstilling og lave guld, men vi kan få det til at se ud, som om det næsten er guld. Og da vi fandt på, at vi ville lave bevægelige dukker i udstillingen, der blev der sagt fra alle eksperts side, at det var fuldstændig uladsiggørligt og helt klart ikke kunne lade sig gøre inden for de tidsrammer, vi havde til det. Men når dukkerne så står i udstillingen og bevæger sig med de der primitive bagrudevæskemotorer, som vi har fået bygget ind i den, så er det et ret imponerende syn, og man er ret tilfreds med sig selv. Stolt af sig selv af det, man har lavet. Bag et værk, der ligger der meget slid og disciplin og træls arbejde. Når man har siddet og nummereret kniplinger i registreringsgruppen og syet 85 stykker bændler på manchetter, som praktisk talt er ens, men som alligevel er forskellige nok til at skulle nummereres særskilt, så er det ikke ret sjovt med, så det træls, det er kedeligt. Men den dag, hvor de er sat op i udstillingen, så er det flot, så er det et værk. Og den erfaring tror jeg også, man kan overføre. Så dertil hører selvfølgelig også en række, mere håndgribelige kvalifikationer. Det er muligt, når man er i jobtilbud her, at lære ting som maskinskrivning, betjening af teknisk udstyr, EDB er noget af det nye, vi har indført. Man kan lære katalogiseringssystemer, registreringssystemer, caféarbejde, kundebetjening. Der er et bredt spektrum af meget håndgribelige arbejdserfaringer, som er vigtige og som man kan gå ud og søge arbejde på. Og den tredje helt vigtige ting er selvfølgelig, at der ikke er nogen mulighed for at trække på de kønsmønstre, de arbejdsdelinger i køn, som de fleste af os er vant til at fungere i,
uden for museet. Ikke? Der er ikke her nogen fædre eller brødre eller mandlige venner eller kærester, som kommer og tager det grove arbejde eller bærer de tunge ting for en, eller er hurtigere til at komme til det tekniske udstyr, end man selv er. Vi er nødt til at gøre det selv, det hele som kvinder. Og så er der en ting, som praktisk talt alle ansatte er udlært i, når de kommer her, det er jo det sociale arbejde. Det at drage omsorg for hinanden, og drage omsorg for tingene, drage omsorg for vores genstande, det er jo noget, som alle kan, når de starter deres ansættelsesperiode. Det er man udlært i som kvinde. Godmorgen, så er det morgenmøde torsdag den 24. august. Er der nogen, der har nogle punkter? Kaffe, te, café. Kaffe, te i caféen. Ja, ellers andet? Jeg skal efterlyse noget arbejdskraft. Elise skal have arbejdskraft. Og vi skal have malet nogle taburetter, gelande og nogle vægge. Plus jeg skal stadig efterlyse en chauffør, der tør køre en stor bil. På de morgenmøder, vi har, som er vores daglige organisering af arbejdet her, der er selvfølgelig en dagsorden med bestemte ting, der skal ordnes, men morgenmødets vigtige funktion ligger jo nok uden for morgenmødet. Som dagsorden, som fast dagsorden. Jeg tror, morgenmødets egentlige funktion er at tage temperaturen på hinanden og på helheden. Mærke, hvem der er syg, hvem der er sur. Og mærke om den surhed, man fornemmer hos en, om det er hendes egen, så at sige helt privat, eller om det er en, som hænger sammen med arbejdspladsen, om det er en, der er på vej til at blive en konflikt. Er der nogen, som er fraværende, kan de blive ringet til og taget hånd om. Og jeg gider ikke stå og sige nej, for jeg har ikke lyst til at sige nej til folk, når de kommer og synes, at jamen, de kan da godt lige tage en kop kaffe eller te. Så jeg tænkte, om vi ikke skulle lave beslutningen om, eller altså, fordi det fungerer ikke alligevel. Alle folk, de synes, at de er noget særligt, og de kan godt lide på en café, og jeg gider ikke stå og sige nej. Kvindemuseet er en stor arbejdsplads. Vi er en 40-50 ansatte løbende hen igennem året. Det lyder flot, og det er det også, men der er også nogle hager ved det. Der er nemlig den, at ud af de 40-50 kvinder er der kun én, der er fastansat. Langt de fleste af de ansatte er korttidsansatte, det vil sige ansat 7 måneder i jobtilbud. Derudover er der sådan en gruppe, som vi kalder kontinuerligt ansatte. Det er en 6, 7, 8 kvinder, som har været løbende ansat siden omkring 84-85. Men hvor vi hele tiden ikke ved, om vi kan genansætte igen på 1. januar. Vi kender aldrig vores bevillinger næste år. Så er jeg korttidsansat på en særbevilling direkte fra Finansloven. Jeg er ansat som museumsinspektør. Og så er der endelig vores ene fastansatte, vores administrator, som er ansat på midler fra
Aarhus Kommunes fritids- og kulturforvaltning. Det er svært, at der hele tiden er den store udskiftning i personalegruppen. Det er svært for den, der rejser, og det er svært for os, som skal blive. Lige når man er faldet allerbedst til og kender alle sagsgangen i huset og begynder at bære et stort ansvar inden for et arbejdsområde, så er man faktisk færdig med sin ansættelsesperiode her. Og for os som bliver betyder det, at vi savner dem, der rejser. Og vi skal igen til at sætte nye ind i arbejdet. Men jeg tror, kvaliteten ved det er, at det også holder stedet levende. Det gør, at der hele tiden kommer folk ind med nye idéer, nye perspektiver og nye tanker om, hvordan man kunne gøre tingene, og hvordan tingene kunne gøres bedre, end vi havde vendet os til. Det betyder også, at vi hele tiden skal justere vores struktur, vores ledelsesstruktur og vores arbejdsmetoder til nye tendenser, kunne man sige, i gruppen af ansatte. Vi har 20 minutter, så det går nok. Der har været meget bud efter os. Altså, der er egentlig mere rift efter os ude i verden, end vi næsten synes, vi kan overkomme nogle gange. Vi får mange henvendelser, både inden for det, som man kunne kalde beskæftigelsesinitiativer, og inden for kulturarbejde i bred forstand, og fra museumsverdenen rundt omkring. Folk er interesserede i at høre, hvordan vi har bygget stedet op, og de erfaringer, vi gør med arbejdspladsen. Og det at forene så mange forskellige slags aktiviteter, som vi netop har gjort her. Et af de begreber, som har været brugt om vores udstillinger, var nærheden. Begrebet om nærhed. At man som publikum ikke følte distance til genstandene, eller man fik en oplevelse i udstillingerne, som om man var en af dem, som levede i de pågældende rum. Og så tror jeg nok og allermest, det hang sammen med den måde, vi bruger lydklip fra vores erindringsbånd og bruger lysbillede portrætter inde i udstillingerne. Det har især, tror jeg, været igennem lydbåndene og igennem lysbilledportrætterne, at vi har kunne komme så tæt på enkelte individer og på enkelte kvinders historie, så man begynder at synes, at man får kød på et historisk skelet. Der er meget forskel på, om man får en oplysning præsenteret sådan bare i ord eller i tekst på en væg om, at i Aarhus var der det og det år, eller i den og den epoke var der så stor boligmangel, eller der var så mange husvilde. Og så på den anden side at høre en kvinde på 60 eller 70 fortælle om, hvordan der blev råbt barakunge efter hende og hendes søskende i skolen eller på gaden. Det er en forskellig oplevelseskvalitet, der kommer til at ligge i det, i de to forskellige måder at formidle på. På den måde arbejder vi også inden for det, som har været en kvindelig tradition, fortælletradition. Det er det talte ord, som har været kvinders medium. Det er meget få kvinder, som har haft tid til, har haft kræfter til, har haft mulighed for at trække sig ud af hverdagen og sætte sig til at skrive og formulere deres livserfaringer.